Prøv at se den her nøgle. Den her nøgle. Den skal du spise. Inden på banegården. Skab nummer 23. Du har nøglen nu. I det skab, der er der en taske. Den taske, den henter du. Den eneste, der kan stole på Manfred. Hold nu op med det her, Manfred. Hvis jeg står ude i skoven ved det gamle egetræsbord og kigger op ud af huset. Jeg er ligeglad med, hvad du synes, jeg er, John. John Lennon. Du ligner ham jo ikke engang. Du har ikke engang de rette briller på. Hvor den? Hvis vi gjorde det her, hvor lang tid tror du så, det vil gå, før han bliver sig selv? Jamen, så vil du se fremskridt snart. Altså, så snart de har indøvet et par af deres tidlige numre. Bliver han til McCartney? Ja, nu skifter han identitet. Det er jo fuldstændig fantastisk at overvære. Du ser inte alls ut som John Lennon. Men du ligner alle nu. Alle dem, som du er.